Hej og velkommen til Blindsmagning med Anders. Anders, det er mig, og jeg har gennem de sidste par uger blindsmagt på alle mulige forskellige produkter i snackhjørnet deromkring. Yes, fredagsslik. Kald det, hvad du vil. Nu er vi kommet til den 10. og det er den sidste i den her omgang. Og jeg har været ude og handle lidt flødeboller. Jeg har selvfølgelig købt den her klassiske. En Samba. Vi kender den alle sammen. Det her det er deres party pack. Der er en lysebrun. Et eller andet nougat måske. Der er den almindelige klassiske med mørk chokoladeovertræk. Den klassiske med kokos, vi kender alle sammen. Og så er der lige en bonus, den hvide. Vi vil koncentrere os om de to. Den klassiske med og uden kokos. Jeg har også været ude at købe budget flødeboller. Det er næsten det samme som dem. Der er lidt størrelsesforskel. Sådan det. Jeg har også købt bonusen. Den ypperste på markedet. Spangsbær selvfølgelig. Fordi spangsbær, det er jo toppen af poppen. Jeg kunne også have købt fra bageren og så videre og så videre. Vågenbær har nogle lækre nogen, men vi holder os til de fabrikerede. Så jeg vil tage bind for øjnene. Måske skal vi have åbnet dem. Der er ikke blevet preppet i dag. Mm-mm. Vi snakker flødeboller. Ja. Så jeg kan lige preppe op først. Hvad har vi aftalt? At vi kører en omgang igennem først. Ja. Og så bagefter den anden. Mm. Først så prøver vi den uden kokos. Så skal vi se, er der forskel. Og bagefter tager vi den med kokos. Men vi snakkede om, at du skulle ikke få lov til at få dem i hænderne. Nej, du fodrer mig i dag. Yep. Yes. Det bliver sjovt. Det er rigtigt. Godt så. Jeg vil tage bind for øjnene. Yep. I har begge elastik rundt om. Kan du se noget? Nej, den her gang kan jeg heller ikke se noget. Godt. Jeg kan se intet. Og så aftaler vi, det var den klassiske først. Ja. Super duper duper. Åbn munden. Vi kom lidt længere frem. Den kan jeg godt have. God med mørk chokolade og det hele. Ja, skal jeg lige have vaflen? Ja. Så, Ja. Du var en god en. Husk lige at stikke dig om munden. Du har lige lidt i mundvind herovre. Det er en god lækker flødebolle. Indtil videre, så vil jeg sige, at det er nummer et. Ja. Ja. Okay. Du skal lige skylle. Ja. Jeg tror bare. Så. Er du klar? Ja. Ja. Lidt højere. Hov. Men lidt tykkere chokolade her. Ja. Ja, men mere lækker tykkere. Lækker og tykkere. Ja. Det forstod jeg godt. Tror jeg også, kameraet gjorde.
Og cremen kan jeg også godt synes er god. Ja. Men ja, den får, den fører. Den fører. Vil du have vaflen? Ja, jeg skal lige have vaflen også. Altså, det er lidt svært at styre kameraet op, så finde ud af, hvor din mund. Altså, du må jo godt lige bruge, hvis det er, du har brug for at tvinge den ind. Mm. Men vaflen er godt skjult. Mm. Man kan dog smage den. Der er også meget chokolade i den. Den er mere er blød fedtet. I cremen. Hvad siger du, den er? Fylden er lidt mere blødt. Og luft, eller mere blødt sådan. Ja. Prøv lige at slikke dig en gang rundt om munden. Sådan der. Og klar til den sidste i den her kategori? Ja. Eller i den klassiske. Ah. Og prøv at munden hen. Ej, nej, nej, nej. Ah. Jeg beklager, du fik noget skægget også. Ja, det nu var det. Hvordan var den her? Jeg synes, den er lidt tyndere i chokoladen. Ja. Det hele smager mere af sukker. Mm. Den første smagte lidt mere chokolade i det, end den her gør faktisk. Mm. Så den er lige lidt for sukkeret i det, synes jeg. Men du skal lige have din vaffel. Mm. Og vaflen smager mest af sukker. Okay. Så det er toeren, du siger, der fører lige nu. Toeren fører. Ja. Hvordan gør vi med den næste omgang? Vil du... Så tager vi lige og kører videre. Okay. Og du skal ikke skylle efter med for eksempel den der sodavand, du også har købt? Mm-hmm. Ja, men den har jeg ikke lige nu. Okay. Det er en bonus, den får jeg at vide senere. Mm-hmm. Godt. Så er vi i gang med... Kokos! Og skal vi til runde 2. Yep. Lige nu har vi i den her omgang, i runde 1, er vinderen nummer 2. Anden pladsen går til nummer 1. Og tredje pladsen, den må gå til nummer 3. Ja. Ja. Det er sådan der. Runde 2. Hvor er din mund henne? Oi. Det er noget næset stage, det her. Det smager kokos. Ja, det er egentlig lige det, jeg møder. Mm. Næste. Nå, vil du... Lidt creme. Ja, vil du... Den er lækker nok. Kokosen, det kan jeg godt lide. Jeg skal lige have vaflen. Åh, det er meget fuld. Ja, nu ved vi, hvordan han er, når han får gebis på et eller andet tidspunkt. Når vi er gamle og grå, så sutter han på de der flødeboller i stedet. Ved jeg. Det er svært at komme væk fra kokosmagen, hun. Mm. Så den, altså, den smager... Jeg sidder lidt på den chokoladen og hvordan det der fluff er. Det er lækkert nok. Mm. Ja. Men den smager kokos, ligesom man forventer af en kokosflødebolle. Det får man. Man får okay. En lækker kokos. Ja. Mm. Ja, chokoladen er også god. Mm. Den fik jeg lige nu. Ja. Så det var godt. Ja, du skal lige huske at skulle efter, ellers er det svært for dig. Men jeg tænker ikke, wow, nu spiste jeg også vaffel. Det synes jeg ikke. Okay. Jeg er spændt på de to andre, ja. Om de er lige så kokosintense. Er du klar? Mm-mm. Nej. Så. Altså, jeg skal lige... Ja, det er fint. Ja, det er godt. Ah, det er sukker. Sukkerboksen.
Ja, det er sukkerboksen. Det er den der sukker. Der er lidt kokos og lidt så du forbinder, og sukker. Så du forbinder den her med, hvad var det? Bounty. Det var nummer 3, var det ikke det? Jo, du sagde, det var sukker. Men jeg forbinder den med en bounty. Ja. Som smager sådan lidt. Ah, nej, ikke næsen for fanden. Mm. Det er ligesom at spise en bounty. Okay. Ja. What more can I say? Bounty er også lækkert. Ja. Du kan tage og skylle efter, hvis det er. Så du ikke lige har den der bounty. Det er det der sukker og kokos. Altså, mm. Det smager ligesom en bounty, det er rigtigt. Ja. Klar til den sidste? Den kunne have været med i blindsmagning imod de der chokoladebar. Sådan en eller anden bounty. Det er det samme. Er du klar? Ikke min finger. Den er lidt mere luftig, end den jeg lige fik. Mm. Men hvad synes du? Og chokoladen er der også mere af. Mm-hmm. Det er ikke lige så voldsomt med kokos, som det lige var før. Mm. Hvad med det i forhold til den allerførste, du fik? Hvor du sagde, at det var en god kokosmag. Der er kokosmag. Der lidt mere sukker og tyndere chokolade, synes jeg. Så der var lidt tykkere chokolade ved den første, og så en god mængde kokos. Ja. Du får lige bunden også. Åh, pokker, tager man ikke har så lang arm. Mm. Hvad synes du? Nej. Det smager lidt ligesom, når man har spist sådan noget krydslig med mælk, den der chokokrydslig fra Dr. Oetker. Med mælk, det er sådan lidt den smag, man har. Og nej, du får ikke lov til at spise det til morgenmad. Nej, tak. Nej. Så det ved jeg ikke. Altså, der vil jeg sige nummer 1. Den første. Ja. Den får en første plads her. Okay. I runde 2. Og de to andre. Der må jeg sige, at der må det være runde... Der må det være den tredje her. Mm. Den tror jeg. Jeg vil sige hellere den, end den lige før. Ja. Den nummer 2. Så det bliver en 1-3-2. Okay. Etteren får en første plads, treeren får måske en anden plads her, mm-hmm. tror jeg. Og så får den anden en anden. Jamen ved du hvad, det lyder faktisk rigtig godt. Fordi du har fordelt de samme fabrikanter på de samme pladser. Og det er heldigt nok så. Ja. Så jeg ikke skal til at købe en pakke af den ene og smide halvdelen væk. Og købe en pakke af den anden og smide den anden halvdelen væk for Nej. At have det, jeg gerne vil have. Nej. Så det er jo godt nok. Men vil du have jer... Hvordan vil du gerne have, at vi afslører det? Kan vi bare gøre, når jeg lige har taget bind for øjnene? Eller fra øjnene? Ja, hvordan er det? Det gør jeg nu sådan med hænderne. Okay. Ja, sådan der, så kan jeg se det igen. Ja. Så får jeg Hvad gætter du på? Altså, jeg er ret overbevist. Om at... Ja. Prøv lige at tørre dig om munden nu. Nu kan jeg sige, gider du lige at kigge dig selv i spejlet? Du har også det skægget. Prep, hvor man har hygget sig. Jeg tager lige sådan en her, for jeg tror, den er god. Mm. Jeg vil sige, jeg tror, at jeg lader spangsbær ved den. Ja. De er også større. Når de nu har samme størrelse, så har det været lidt sværere at skille dem ad. Men, ja, men der er virkelig også forskel på konsistensen, tykkelsen i chokolade og sådan noget. Mm. Jeg vil gerne have prøvet spangsbær imod Super Dick Minds. Mm. Det kunne have været sjovt. Ja. Men, og så har du placeret samba som nummer 2. Nej, men det var jo rigtig godt. Og så budget på tredje. Budget, ikke? Og de ligger også tit i længere tid og alt sådan noget. Så det der fluff ind i, det bliver mere sejt tit. Hmm. Hvis de havde været helt friske nylavede, og man vidste det. Ikke?
Så kunne det godt være en budget, kunne hamle op med Samba. Ja. At de var i samme kaliber. Men det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald spændende at smage på en masse flødeboller. Nu er der kun én ting, der mangler, tænker jeg. Og det er? Der var jo den der gamle udsagte challenge eller sådan noget. Jeg tænker, vi kan lave en to i ener. Nu har jeg smagt på dem der blindsmagning. Når man spiser flødeboller, så skal man huske at have citronvand jo. Det skulle være så godt. Men jeg tror ikke, at sådan en citronvand, den gælder egentlig. Det skal være det der rigtige citronvand. Så det må blive til en anden dag. Men jeg har i hvert fald en Fanta Lemon, som jeg lige kan. Lad bruges op med. Det skal nok give lidt tryk for neden. Det var alt for blindsmagning i hvert fald. Med Anders. For denne gang. Jeg håber, I nød det. Jeg tænker, jeg skal da måske lave noget mere. Bare en tænkeboks, hvad det skal være. Hvad kunne I tænke jer? Hvad kunne jeg tænke mig? Det har været sjovt. Så, Det synes Pørbomen også. Ja. Vi ses derude i hvert fald. Ha' det godt. Moin.